Jeg hedder Ole Withøft, og jeg har ansvaret for design og udvikling af højttalere her på højttalerfabrikken System Audio i Roskilde. I dag vil jeg vise dig en ny højttaler, som kommer på markedet her i maj måned i 2012. Den hedder Saxo 8, og det er den, du ser hænge på væggen ved siden af mig her. Det er en højttaler beregnet til musikanlæg eller hjemmebiografer, og den skal tilsluttes en forstærker på sådan cirka 30 watt eller op efter. Højttaleren er designet til at hænge på væggen eller til at stå på en reol. Og hvis du for eksempel hænger højttaleren op på væggen, sådan som jeg har gjort her, så skal der bare en enkelt skrue til, så er højttaleren på plads. Saxo 8 findes i to farver, højglans hvid og højglans sort. Hvis vi kigger lidt på teknikken i sådan en Saxo 8 højttaler, så vil du se, at der er tale om en tovejs højttaler, hvor vi bruger en af vores lynhurtige små 4-tommer bashøjttalere og en 1-tommer diskant. En særlig ting ved vores Saxo højttalere er, at vi anvender et akustisk linsedesign her omkring diskanthøjttaleren, som gør, at lyden spredes bedre rundt i stuen, at højttaleren har en bedre distribution af lyden, sådan at du bedre kan færdes frit rundt i stuen og stadigvæk høre den gode lyd overalt. Som tidligere nævnt kommer Saxo 8 i handlen i maj 2012, og hvis du vil vide, hvad der ellers findes af højttalere i vores Saxo-familie, så får du lige en tur rundt her. Den mindste højttaler i System Audios Saxo-familie hedder SA Saxo 1. En lille bitte højttaler, der bare er 13 cm bred, men som leverer en forbløffende stor lyd. Den næste højttaler er altså den nye Saxo 8. Og går vi videre i sortimentet her, så er næste trin på stigen Saxo 10, som også leveres med en stoframme, der gør, at man kan bruge den som centerhøjttaler. Det ser du her. Der findes en subwoofer, der hedder Saxo Sub 8, og en anden nyhed, der kommer senere på året, er Saxo Sub 10, som du ser her som prototype. Og til sidst ser du her gulvhøjttaleren Saxo 30, som er den største højttaler i Saxo-familien. Her er det Ole fra System Audio, der siger tak for i dag, og husk, brug dine ører.